Hvad er det så at fortælle om den der Ja, prisen. Vi har den her pris, der hedder Under Maskens kulturpris. Og det er en maske, som vi desværre ikke har mere. Men den ligner, den er inspireret af den balinesiske maske, og den har 4 ansigter. Nord, syd, øst, vest og hvad mere? Den har nord, syd, øst, vest. Og kigge livet, ikke? Eller de 4 årstider, eller temperament, eller whatever. Og den her pris, den hedder Kulturprisen, og den bliver delt ud til en person, som har været med til at placere Aarhus på det kulturelle landkort. Det der med kulturen, det kom så af, at jeg var med en kammerat på Bali, Ras, som har rigsretsrådet. Men hans lille datter, vi var på Bali sammen, og så gik vi en tur langs stranden, hvor hun 11 år. Og så kiggede hun op på mig, så sagde hun, du Hans, hvordan tror du egentlig, det går med kulturen i Aarhus? Nu er vi her. Hvorom alting er, så lavede jeg den her, min egen ting, så vi skulle også lave min egen Under Maskens pris, og det var egentlig sådan lidt morsomt men, og så er det faktisk, hvor hende blev alvorligt. Så der er en hel række mennesker, der har fået den, og det får de den 5. maj som regel, eller deromkring, hvor vi har fødselsdag næste gang, bliver 16. Dem, der har fået den, det er for eksempel blandt andet 2 gange har Jacob Haugaard fået den, fordi det er en nepotistisk pris, og vi er gamle kammersuper siden 73. Og så var det egentlig sådan en stafetpris, så dem, der havde fået prisen for, var med til at bestemme, hvem der får den næste gang. Så den næste, det blev nok, nu kan jeg ikke huske om rækkefølgen var ikke, men det var Peter A.G. har fået den, Thomas Helmi har fået den, fordi han scorede René har fået den, fordi hun er lækker og klog samtidig, og så fortæller hun en enormt grove vittigheder til alle, sådan hun er rigtig Aarhus, ikke? Så det skal jo netop være folk, der har gjort et eller andet for Aarhus. Så har Svend Aage Madsen fået den, og Peter Laugesen har fået den, og LOC har fået den, Marwan gangster-rapperen har fået den, der er en hel masse, der har fået den. Og så er der en hel række mennesker, der har fået den der, fordi de har gjort Aarhus netop også det, I ved med det her, ikke? Gjort det værd at være her, ikke? Fordi det er jo menneskerne, der er mere interessant end selve byen. I virkeligheden er det bare Aarhus, sådan en nordeuropæisk kedelig by, der ligger ved vand. Det er det gode ved det. Og så er det rigtig allerbedste ved Aarhus. Det er den by i verden, der er flest kønne piger.